God aften og velkommen til denne særudgave af Debat med Peter. I dag har vi nogle forskellige ting på programmet. Vi skal blandt andet runde den nye skolereform. I denne anledning har vi fået et interview med undervisningsministeren Christina Antorini. Nu skal vi over til Frank Frederiksen, som står klar med Antorini. This is Electroshock. Ja, hej Signe, nu er der gået 3 måneder med skolereformen. Hvordan synes du, det går indtil videre? Jo, men jeg synes, det går rigtig godt. Altså, eleverne de har fundet deres sted og deres pladser, så lærerne de har også fundet sig rigtig godt tilpas. Altså, der synes der er intet at klage over det, så det er helt fint. Altså. Jamen altså, eleverne de tager hjem fra studietid, og skolen de kan ikke nå deres arbejde og bliver stresset og sådan noget. Ja, jo, det skal de selvfølgelig også have lov til, ikke? Altså, det skal der være plads til, og det er jo en del af det, ikke? Og det kan jeg kun stå inden for. Altså, bare de finder sig til ret med skemaet, det tror jeg sgu nok på, at de nok skal finde ud af. Jamen, det går jo ikke særlig godt. Jo, det gør det. Det synes jeg, det gør. Altså, det går top form. Ja. Fuldt ud. Tak for det. Tilbage til dig, Peter. Ja, vi kører. Så du så godt på min i går, ja? Jo. Så flyt jer nu. Lad dig gerne. Vi filmer på hende. Okay. Så smadret et hæftigt interview og gang i jer. Nå, vi har været ude på skolerne og se, hvordan det fungerer i praktisk, altså den her nye skolereform. Ja, hej alle sammen. Jeg skal have til studiet til mit navn, det er Lars. Undskyld, hvor skal du hen? Jamen, jeg er blevet fritaget på studietid, så... Ja, hvem er du blevet fritaget af? Mine forældre. Har du været oppe på kontoret og snakket med dem, og har dine forældre det? Jamen, det har jeg. Det er ordnet. Nå, men okay. Skal I alle sammen hjem? Ja. Vi har underskrifter. Ja. Så bliver det jo bare os 3, og mit navn det er Lars, og I kan finde mig nede på kontoret og sidde og drikke kaffe, hvis I skal have min hjælp. Hov, der gik jeg sgu for langt. Hej, skal jeg velkommen? Tak. Ja. Ja. Så basically, der har du arket med spørgsmålene, som du bare skal besvare. Det har du en time til nu. Og hvis der du bliver færdig før det, så afleverer du bare til os, og så smutter du bare. Ja? Ja. Ja, hvor fuck er det, mand? Christoffer. Hvad laver du? Jeg leder efter kort. Ja, hvilke kort? Du skal jo lave ark nu. Det er jo det, vi laver i færre bevægelse. Ja, du kan ikke komme til eksamen i færre bevægelse, Christoffer. Du er i dansk. Ja? Hvad er det så for nogle kort, du leder efter, Christoffer? Det er fordi, vi har øvet os på det. Har du slet ikke forberedt dig til den her dansk eksamen her? Jo, det er færre bevægelse. Hvad er det så for nogle kort, når du skal lave det der i parken? Det ved jeg heller ikke. Jamen, så sæt dig an på din stol. Ja, Henrik. Nu ved jeg slet ikke, hvad det er, jeg skal kigge efter. Okay. Mens vi er ude på skolen, så snakker vi med nogle af lærerne om, hvordan de havde det, og hvordan de føler, hvordan de har det med den nye skolereform. Og det har vi lavet en del video om. Det var jo klart i starten, der havde jeg det hårdt, ikke? Kaffen var kold, og
og jeg skulle ret stil hele tiden. Altså, det var et rent helvede. Altså, jeg havde ingen tid til det. Det blev sgu for hårdt for mig. Selv som IT-mand var det hårdt. Hver dag, når jeg kom på arbejde, fandt jeg bare ikke lysten i at sidde ved computeren og lave mine ting. Ja, lysten var bare helt forsvundet. Det jeg savner, det var den friske kaffe, ikke? Og det der med, at du bare kunne være derhjemme, ikke? Det savner jeg virkelig, altså. Det er ens frihed, der bliver taget fra en. Og det savner jeg sgu altså virkelig, virkelig meget. Jamen, det var klart, når jeg sad og lavede stil, ikke? Der følte jeg, at jeg kunne fordybe mig mere i elevens sind, ikke? Og virkelig skrive ned på papir, hvad det var, at jeg tænkte. Det har jeg ikke tid til i dag, så det savner jeg sgu. Jeg elsker det der med at kunne sidde i min yndlingsstol, mens jeg retter stil og ser tv. Jamen, det var jo vores frihed, hun tog fra os, ikke? Altså, hende, Antorini. Og med det, der fik hun jo også til at arbejde, ikke? Altså. Hjælp lærerne. Gør det rigtige og støt med 100 kroner. Før det er for sent. Hej og velkommen til Sulten Pæk. I dag har vi fået skabt et interview med Antorini Kjær, undervisningsminister. Jeg skulle gemme. Ja, hvad laver du? Jamen, det er kort, mand. Hvad laver du? Jamen, det er kort. Nej, jeg har holdt! Hej. Ja, okay. Stil mig et spørgsmål til din podcast. Kan du godt Skal lide du at... tage den hen til din egen mund? Kan du godt lide at... Skal du tage den hen til din egen mund? Kan du godt lide at ordinere til bøsseporno? Ja, det er meget hyggeligt. Ja, nu står vi her med, hvad du hed? Ja, hej Christina. Nu er der gået 3 måneder med skolereformen allerede. Hvordan synes du, det går indtil videre? Ja, Jeg synes, det går fint. Ja, hej Christina. Nu er der gået 3 måneder med skolereformen allerede. Hvordan synes du, det går indtil videre? jamen, Fise! Ja, hej Christine. Nu er der gået 3 måneder med skolereformen allerede. Hvordan synes du, det går indtil videre? Nej. Ja, hej Christine. Hvordan synes du, nu er der været her? Shit, er vi i gang? jeg sagde det også til et træk, vi gør. Du skal sige bare, at jeg skal flytte mig. Altså, vi er så i gang. Undskyld, hvor skal du hen? Du skal fuck.